god aften. Købefranken Hansen. Og i dag der har vi så besøg af Helmut Ernst Jørgensen. Altså, kan du komme ind her? Så lad mig høre en gang. Hvor gammel kan sådan en ko? Min ko kan være op til de omkring. Det kan den ikke! Stammer koen egentlig fra, hvis du... Koen den stammer oprindeligt fra gammel ting faktisk. Fra en sådan her stammer koen fra. Andre spørgsmål? Ja. Kan de godt leve i Danmark om vinteren? Køer er faktisk opfundet i Danmark. Det er der vi har lavet dem. Det ved jeg, for jeg bor selv på den gård, hvor vi lavede køerne dengang. Er det noget med, at de kloner dem, er det ikke? Nej. Det er måske. Andre spørgsmål? Hvad får de at spise sådan til frokost engang? Jamen, de spiser ikke frokost, de får nogle måltid engang med noget masse græs og noget sirup eller noget chokolade eller hvad det er. Noget sirup, noget sukker i en anden art. Men er det ikke det, I kalder marabu? Nej, det er fra... Skal du have et glas vand? Skal du have et glas vand til at dulme dig på? Nej! Nej, det er noget med, at du drikker ikke vand. Nej. Den der kører med mælk. Det gør jeg. Men ja, du har et spørgsmål dernede, Michael. Han står i vinduet, kan ikke se ham. Ja, hvad er det, så hvordan... Du kigger ud af vinduet. Ja, det gør jeg, det er fordi jeg ser, om jeg ikke kan spotte nogle køer. Hvor meget spiser I på sådan en dag? Det kan godt spise op til 50 kilo foder, det der foder, vi giver dem. Hold op, godt nok meget. Plus minus jo, hvis der er græs på marken. Og skal det så ikke være økologiske køer? Nej. Hvis de går på græs, skal det så ikke være økologiske køer? Nej. Eller jo, det skal det. Vil du ikke uddybe lidt? Er det ikke også noget med, at man får meget mere på mælken, når det er økologisk? Jo, det gør det, men der er ikke så mange, der køber det, fordi det er så dyrt, og så smager det rådent. Altså, jeg og Michael, jeg drikker økologisk mælk. Ja, men det er godt nok så. Ja, det er godt nok. Ja. Men er det godt noget med, at man klipper hånden her, når de slår over de andre? Nogle gør, nogle gør ikke. Det er sådan